Nu skal vi lege, hvad gemmer sig i kassen? Woo! Så vi har sådan huller her, og så skal vi have sådan en solbriller på, agtig med sol på, så vi kan se, og så skal vi stikke vores hånd ind i kassen, og så skal vi gætte, hvad der er derinde. Lad os bare gå i gang. 3, 2, 1, ind! Åh! Ej! Popcorn! Det er popcorn. Har jeg kroge endnu? Det er... Havarikød? Eller sådan noget? Ja. Er det pandebånd? Nej. Det er nemlig sådan en blomsterkrans. 3, 2, 1, nu. Ej, det er sugerør det her. Er det det? Præcis. Yeah. Kom, vi nu så. Her. Ja. 3, 2, 1. Nu. Nej, det... En par til 4, tror jeg. Ja, ja. 30 år endnu. Hvad? Hey, det føles som sådan en stol. Sådan en mini-solstol. Au! Nu vil jeg røge. Hvad? Nej, jeg kan meget klare ud. Autografer? Ja. Ja. Er det... Hvad er det? Hvad er det her? Er det et stykke papir? Ja. Så man kan bruge til noget. Er det en billet? Biografbillet? Ja. Er det? Hvor tror I, det er en biografbillet til dig? Lille Far til 4-filmen. Vi så den. Præcis. Yeah. Kan vi så komme ind og se den nu? Det kan I. Yeah. Så nu er vi færdige med at lege filmte den der, hvad gemmer sig i boksen, agtige film. Og hvis I deltager i konkurrencen, kan I vinde en t-shirt med Maja Snyers autografer på, og så kan I vinde en billet, og I kan også tage en ven med. Woo!